Bus. Nå, tag Musse. Her har vi Buship. Buship er en... Hey, jeg skal lige filme den forfra. Jeg stiger den forfra, Sille. Hej, Buship. Sig velkommen til Nepal. Helt andet. Sille, jeg er ved at filme den. Jeg er ved at filme den, Sille. Skal vi have den helt ind i næsen? Ja, men far. Ja. Hej. Hej, Buship. Hej. Hallo, I godt bakke. Stille. Og her er Buship. Kom ikke ned foran den, far. Buship. Hvor er det? Hej. Nå. Okay. Ind i buret. Ja, så Buship. Ind i buret. Hop. Hop. Ja, det er godt, lille Bush. Så lukker vi her. Jeg siger, det lukker. Vi har det over til vandpressen. Og Buship der. Hej. Hej, hej.